Jeg er ung, og jeg bor i Spanien. For bare få år siden var jeg en ganske normal europæisk dreng. Men efter krisen har jeg mistet meget. Min mor og min far er blevet arbejdsløse, og jeg har droppet ud af skolen. Vi bor på et besat byggeri, efter vi blev tvunget ud af vores egen bolig. Vi er endda nødt til at gå til Røde Kors for at få det daglige måltid. Det er slet ikke sjovt at være ung, som det plejer. Hver dag føles som en kamp, og jeg er nervøs for fremtiden. Min store drøm er at forlade Spanien, men det kommer nok ikke til at ske, før min far får det bedre med sin stress. Det eneste lyspunkt, jeg har hørt, er, at nogle mennesker har lavet deres egen møntfod, der hedder Puma. Det er et system, som giver familier en ekstra chance. Den dag i dag savner jeg Spanien. Men jeg ved inderst inde, at det er den rigtige beslutning, min familie tog. Efter min far fik det bedre, besluttede vi os for at tage til Danmark. Min far har fået det bedre, efter han er kommet i arbejde, og min mor, jeg har aldrig set hende lykkeligere. Jeg er også begyndt på gymnasiet. I starten var det svært at vende mig til alle de nye indtryk, men nu har jeg det godt med mine nye venner. Jeg er glad for den mulighed, Danmark har givet mig, men jeg savner dog stadig mit hjemland.